Ja, vi skal fortælle om de 3 ideologier, og vi vil starte med konservatisme. Det er en af de ældste partier i Danmark, og konservatisme opstod i 1700-tallet. Det var den engelske filosof Edmund Burke, der dannede det konservative. Han var meget bekymret for den franske revolution, og han var meget imod diktatur. Han mente, at der manglede en stat og ligesom et parti, som kunne holde styr på de ting, og på den måde opstod det konservative. I år 2014 overtog Søren Pape Poulsen formandsposten i det konservative. Han efterfulgte Lars Barfoed, der havde været den konservative formand siden 2011. Det er et meget borgerligt parti bygget på konservatismen, og de er i højrefløjen. De har igennem mange år stået for en hård retspolitik, stærkt ansvar, bedre mulighed for erhvervsliv, iværksættere, lav beskatning og beskyttelse for de svageste i samfundet. Konservatisme betyder at bevare. Konservative går stærkt ind for demokrati og frihedsrettigheder. De går også ind for stram retspolitik, der betyder, at forbryderne skal mærke en konsekvens. Danske virksomheder skal have lige så gode vilkår som deres konkurrenter, så de sikrer, at de kan let forhandle med dem i andre lande. Det skal være let at starte en virksomhed. Konservative ønsker, at skatten skal være 50%, så alle gerne vil starte en virksomhed. Der er ingen konservative vil ikke have, at andre skal lide nød. For mange, der får penge fra det offentlige uden at have brug for efterløn, skal afskaffes og målrettes de svageste. Konservative bevarer naturens gode stand til de næste generationer. Socialismen den blev opfundet af en mand, der hed Karl Marx. Han blev født i Tyskland i 1818 og døde i 1883. Socialismen den blev opfundet under industrialiseringen, fordi at der var mange arbejdere, som havde rigtig dårlige vilkår og ikke fik særlig meget i løn. Og det var fordi, at fabriksejerne de fik rigtig meget magt, fordi de brugte billig arbejdskraft ved at give dem for lidt i løn, end deres arbejde var værd. Karl Marx han kaldte de rige fabriksejere for kapitalister, og de fattige arbejdere for proletarer. Socialismen den går ud på, at man skal have en fælles eller statslig ejendomsret, som vil sige, at man for eksempel, altså det er staten, der ejer fabrikkerne. Det handler også om, at man skal yde efter evne og modtage efter behov, og det betyder, at man skal arbejde det, man kan, men man får også den hjælp, man har brug for. Der er forskellige former for socialismen, men de bygger alle sammen på, at man skal have et fællesskab. Staten skal sørge for lighed og forebygge fattigdom ved at have gratis uddannelse og sundhedssystem. Dem, der tjener mest, de skal også betale mere i skat, end dem, der tjener mindre. Liberalisme. Grundtankerne inden for liberalisme er, at alle er født med en række rettigheder. For eksempel rettigheden til at sige, hvad man vil, til at være fri, og rettigheden til at eje et stykke land. Liberalister synes også, at staten skal have nok magt til at sørge for, at rettighederne ikke bliver bristet. Det vil sige, at staten skal have så meget magt, at de kan sørge for, at man må sige, hvad man vil, og de bliver vedligeholdt. Men samtidig så mener de, at staten ikke må have for meget magt, fordi de mener, at det er undertrykkende over for borgerne. Liberalisterne mener nemlig, at alle skal have en chance for at søge deres egen lykke og selv tjene deres egen penge. Liberalister siger, at høj skat er undertrykkelse af borgerne, og derfor vil de gerne have lavere skat. Og så er det også fordi, at de synes, at alle skal have ansvar for sig selv, og ikke skal betale for, at andre kan for eksempel komme på hospitalet. Liberal Alliance og Venstre er de førende liberalistiske partier i Danmark. Grundlæggerne af liberalisme hedder Thomas Hobbes og John Locke, og de er fra 1600-tallet. Det var da liberalismen blev grundlagt.
I oplysningstiden begyndte filosofer at stille spørgsmål om fordelingen af magt og rigdom i samfundet. Mange lande i Europa var på det tidspunkt monarkier, som det vil sige at være enestyre med en enevældig konge. Og der var flest af bønderne, og de havde så næsten ingen rettigheder, og havde ikke mulighed for at forbedre deres forhold. Og det var så det, liberalisterne gerne ville have, at de selv kunne styre deres egen penge og selv forbedre deres forhold.